tage den undskyld, du har lige lavet. Jeg har lavet Sherlock Holmes hele dagen i går. Jeg har modtaget over 100 beskeder fra børn og unge. Jeg er så ked af det. Nå venner, som I kan se, så lige nær gang lort. Jeg har ikke sovet overhovedet i nat. Jeg er så ked af det. Ham så du har sendt nøgenbilleder til børn under 15 år, som har meldt dig til. Jeg har ikke sovet overhovedet i nat. Jeg er så ked af det. Hvad fanden er det? Okay, tænker lige. Er det der? Det er mere krokodilletøj, end det krokodilletøj, end det er fucking rigtigt. Hallo, mand. Fucking også. Prøv lige at se. Overhovedet i nat. Og hun siger, jeg har ikke sovet overhovedet i nat, så jeg ligner en omgang lort. Så jeg kan lige få den der. Jeg er så... Ja, bum. Bum, det. Ja. Og som I kan se, så lige nær gang lort. Jeg har ikke sovet overhovedet i nat. Jeg er så ked af det. Du er ikke vurderet til at håndtere noget andet. Fuck det. Men det var bare mega mærkeligt, at lige her. Prøv lige at se. Look at that motherfucking shit. Og så trykker vi på den her. Venner, som I kan se, så lige nær gang lort. Jeg har ikke sovet overhovedet i nat. Jeg er så ked af det. Det er fandme ikke den krokodilletøj, mand. Lad os se den video. Boom. Det var svært. Hvorfor fuck skal hun sidde der og lave fucking krokodilletår? Det nytter ingenting. Seriøst. Det er fucking mærkeligt. Så er vi lige hate-kanalen. Du ved. Og pause. Hallo smukke mennesker. Åbn den der boks for. Der. No. Kraftedeme, mand. Nation. Jo, er det ikke det?
Hvad fanden var det? Eller gør du ikke? Ej. Nu skal vi en lortet kommentar løst. Kan godt holde til at sige en ja, hvordan skal jeg forklare det? Til S I M A N D. Børn som. For helvede, man, vi skal skrive alting fucking forkert. Jeg skal blive nødt til at læse det igennem, ellers fucker jeg op i det. Børn kan godt. Børn under 5. Ja. Børn under. Nej. Ikke sådan her. Okay, jeg kan huske, hvordan fuck man staver til en skide, mand. Ja, fuck det. Børn kan godt holde til at sige en anden ting. Er det kun nu? Ikke nu? Nej. Fuck det pis. Eller hvad? Svømning. Ikke sådan? Synes jeg fatter, jeg kan ikke finde ud af. Svømning. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, det har skrevet. Man kan lige skrive det ned i. Ja, fucking glem det. Pis og fucking lort. Eller hvor de nu går i bad, hvor der er andre mennesker. Børn kan godt holde til. Så ja, fuck det. Så jeg bare den her kommentar ind, og så ses vi bare i fucking næste video. Hej. Vent. Hvorfor jeg sagde det for tidligt? Fuck! Efter den der. Der går 10 sekunder. Så gør vi det. Eller? Vi ses alle sammen, og velkommen til den her. Nej, ikke velkommen. Vi ses alle sammen, og ja, i næste video. Så farvel.